Spoler med jernkerne. Det her det omhandler kapitel 12 i elektroteknik 1, og jeg vil primært lige snakke om, altså den her PowerPoint handler om de første par afsnit, hvor vi ser lidt på, hvordan vektordiagrammet for en spole med jernkerne er bygget op, og hvilke tab der er i det. De efterfølgende omkring afmagnetisering og strømfortrængning og harmoniske svingninger, det kan I selv læse. Hvorfor skulle vi sætte en jernkerne i en spole? Jamen det skal vi jo, fordi, eller grunden til, at det er en god idé, det er, at hvis vi kigger på, for at regne lidt på de her størrelser, vi kender, altså at den magnemotoriske kraft er lige med fluxen gange reluktansen, og vi så reducerer fluxen, og forudsat reluktansen lige med længden delt med permeabiliteten gange arealet af kernen, jamen så får vi et udtryk herhen, hvor vi kan se, jamen, at fluxen er direkte afhængig af hvad materiale vi har i kernen. Ikke? Så hvis vi har luft, så har vi permeabiliteten for vakuum. Har vi noget andet, et eller andet jernmateriale, så skal vi i gang den her μ0 med den μ-relative, som så, ja det er jo det vi snakker om, den kan være mange 100 gange, det kan også være 1000 gange. Så det gør, at tætheden vi kan opnå bliver mange gange større. Men når vi gør det, så skal vi lige kigge på, hvordan vi laver vores erstatningsdiagram eller ekvivalentdiagram. Det vi har kigget lidt på, det er, at vi i hvert fald kender den her form, ikke? Hvor vi kan sige, at vi kan tage en spole, og så kan vi dele den op i sine to komponenter. Den reaktive del af spolen, og så er der en kobbermodstand relateret til det også, som vi så kan vælge at sætte i serie. Så kan man sådan set regne på det og sige, at vi kan snakke om en spænding over kobbermodstanden. Det vil jo simpelthen være U gange RCU. Og vi kan snakke om en spænding, der ligger 90 grader foran. Det vil sige i en ret vinkel til den her, som hedder I gange XL. Ikke? Når vi har spolen med jernkerne, så kommer der en størrelse mere, der hedder RFE ind i billedet. Det vil sige, nu får vi yderligere en modstand sat på. Det vil sige, når vi har en spole med jernkerne, så får vi åbenbart et større tab hernede på, hvad skal vi kalde det, modstandsaksen. Det kommer på næste slide. Og så får vi en anden værdi af den her XL, og den bliver mange gange større på grund af, at vi nu skifter fra at køre med μ0 til at køre med μ0 gange μ-relativ, hvor μ-relativ så kan være flere hundrede gange. Ikke? Hvis vi ser den, vi kender, uden jernkerne, så har vi jo, vi kan jo ikke tage udgangspunkt i den her, for det er jo det mest korrekte. I virkeligheden så er det jo fordi, det er en seriekreds, så vi kan jo sige, at spændingen over kobbermodstanden, som i øvrigt skal ligge i fase med strømmen, det gør spænding og strøm igennem en modstand. Det ligger den retning her, og 90 grader foran strømmen, der skal vi have vores spænding over spolevirkningen, spænding over reaktansen. Så det kommer til at se sådan her ud, og den samlede spænding, som så er i kredsløbet, det må være simpelthen stadigvæk bare Kirchhoffs anden lov, at den påtrykte spænding er lige med summen af de enkelte delspændinger, så det er UR plus UXL, det giver os UZ basalt set, ikke? Så kan vi se det. Det de så gør her, det er at sige, at de kan jo skifte mellem de her tre trekanter ved henholdsvis tage den her, altså dele med I, så kommer vi over for vores modstandstrekant, men vi kan også tage den her spændingstrekant, og så gange med I en gang mere, så kommer vi ned og får en effekttrekant med SP og Q, som vi har snakket lidt om. Og så bliver benene her, de får selvfølgelig nogle andre længder, men proportionen på trekanten er nøjagtigt det samme. Og vi har samme kosinus herinde, ikke? Så de kan nemt overføres til hinanden. Og først man har nogle størrelser, så kan man hurtigt hoppe fra den ene til den anden, og så få regnet på sine ting. En anden vigtig ting her, det er måske lige at se, at fluxen og strømmen er i fase. Nu skifter vi. Spolen med jernkerne. Jamen for det første så snakker vi om, at der kommer et tab mere. Så det skal vi have med ind i billedet. Nu tager jeg udgangspunkt i den her. Så udover vores kobbertab hernede på, jeg prøver at pege hernede i stedet for, udover vores kobbertab hernede, så kommer der altså også til at ligge noget, vi kan repræsentere som en spænding, som skyldes jerntab. Og hvad jerntab er, det tager vi lige på næste side, men vi får altså et vektordiagram, der kommer til at se sådan her ud i stedet for. Og jeg tror bare, vi lader det stå lige, og så bladrer jeg videre, fordi så kan vi jo snakke lidt om det efterhånden, som det kommer ned igennem PowerPointen. For det første så jerntabet.
Jamen det er jo et spørgsmål om, altså, som de skriver hernede, at hvis man starter med at bestemme det, der hedder strømvarmetabet, den del af effekten, der bliver afsat i krogmodstanden, så kan man jo sige, at hvis man nu tager en spole uden jernkerner og sætter en strøm på 1 ampere igennem, og måler spændingen over spolen, en jævn spænding, sætter en jævn spænding over den, sådan så vi får en jævn strøm igennem spolen på 1 ampere, så kan vi aflæse ved gange U og I, kan vi aflæse et effekttab, og det må vi hidrøre fra spolen, fra hvad krogmodstanden i spolen. Fordi ved jævn strøm og jævn spænding, der er XL, altså reaktansen slet ikke i spil endnu, den er jo lige med 0, så der bliver ikke afsat noget. Når vi så påtrykker en vekselspænding i stedet for, og laver den samme effektive strøm igennem, jamen så vil man jo kunne se, at så får man jo afsat nøjagtigt den samme her igennem spolen, og det kan man trække fra den samlede effekt, der er afsat, og så får man faktisk et udtryk for, at vi får et effekttab i jernet. Ikke? Det er det sidste, der er tilbage. Forskellen mellem de to. Jerntabet kan deles op i to tab. Vi har hvirvelstrømmene. Hvirvelstrømmene, det var det her med, at når vi magnetiserer jern, i hvert fald med et vekslende felt, så vil der begynde at løbe en strøm ud i jernet. Det var det, vi blandt andet kunne, vi kunne undgå ved lamelopbygning af jernkernen, fordi så løber feltet ikke så meget. Jeg tror lige, at køre en felt, ja, hvirvelstrøm, det er hernede. Ikke? Egentlig så vi det på den her princip på et tidspunkt, hvor man taber en jernplade ned igennem et magnetgab. Og så kan man bruge det bevægelse, som giver os en strøm. Ikke? Så det er et spørgsmål om at bruge generatorreglen. Det er højre hånd ind i feltet. Nu kan jeg ikke vise, hvad jeg gør. Tommelfingeren i bevægelsesretningen. Jeg bruger den lille tegning herover. Og så kan jeg se, at der ligesom inde i feltet må løbe en strøm ud mod højre, og den må så udlignes rundt i jernet uden for feltet. Ikke? Så der kommer til at stå den her hvirvelstrøm, og det er også det, der gør i jernkernen, når vi har en vekslende magnetisk flux i den. Så får vi den her strøm, der løber henholdsvis den ene og den anden vej i noget jern. Og det giver et tab, fordi det bliver afsat som, i sidste ende som effekt ude i, i jernet. Og det koster jo på strømsiden tilført i kobberet, selvom det bliver afsat i jernet. Det vi også kan se, der er en konstant involveret, og så hvirvelstrømmens tabet det øges med frekvensen i anden ved at tage med også. Ikke? Det kan jo betyde lidt for, hvad for en man skal optimere på, alt efter om man skal have 50 Hz, have jernet til at fungere ved 50 Hz, eller skal det til at fungere ved flere kHz, så skal man jo tænke over, hvad for en af de her to skal man helst have optimeret på. Hysteresetab, det handler om, at når man vender de her små magneter, så har de en vis modstand mod at blive vendt hele tiden. Det vil sige, at det giver faktisk også et tab, og det kalder vi hysteresetab. Jeg prøver lige at rulle ned og se, om ikke den kommer her. Der er i hvert fald noget af den. Jeg prøver at se, om den ikke kommer her. Her er det stedet hysteresesløjfen. Det vi kan se her, det er jo herude, der har vi ampere vindingstal per meter. Og da vindingerne og hvor lang jernkernen er, de ligger fast, så den størrelse, vi normalt går og rykker i her, det er jo sådan set ampererne. Vi kan sætte en vekselstrøm ind, og den kommer til at ligesom køre ned på den her akse. Og det giver så et tilhørende magnetfelt igennem den spole, vi snakker om. Ikke? Men man kan sige, hvis verden var ideel, så skulle det være et eller andet med, at der var en ligefrem proportionalitet mellem den strøm, vi sender ind, og det B-felt, vi får ud. Og det siger vores formler jo også, der er. Men der er jo det fænomen, der hedder mætning, at når vi kommer op i nærheden af det, hvor der ikke kan være mere jern, så flader det ud. Så vi får altså den her kurve, hvor der er sådan, når vi magnetiserer, så får vi til at starte med et vist efterslæb opad her. Og når vi så magnetiserer den anden vej, og så kører den her vej på aksen, så holder den en magnetisme et godt stykke tid, for så først at passere ned, når vi kommer et stykke herud af, for så igen at køre på den her kurve og flade ud hernede. Ikke? Så vi får den her kurve, og der kan man sige, tabet i kurven er egentlig udtrykt, arealet herinde under i den her er udtryk for tabet i jernet. Så jo flere gange man kører sådan en kurve her en gang per svingning, så jo flere svingninger man har, jo mere areal får man summeret, og det bliver en ligefrem proportionalitet på den der opsummering af arealet. Så det er derfor, det kun er med frekvensen i første
på hysteresetabet. Hvor var jeg henne? Nu skal jeg lige finde den igen. Her. K2 gange F. Det er fordi de her arealer, man laver areal hver gang man laver en svingning. Så jo flere svingninger man laver, jo flere arealer laver man. Og det er lige med tabet. Den har jeg været ved. Ja. Det er jo egentlig også en magnetiseringskurve, men den viser det så kun, kan man sige, for at vi ligesom sender en større og større feltstyrke på. Det vil sige, ændrer strømmen, og så ser hvad vi får. Og vi får 2 forskellige værdier for B-felt, alt efter hvilken jerntype der er her, støbegods, og det står der et eller andet sted, gør det ikke? Jo, B støbegods, og det er så noget materiale, siliciumlegeret stålplade, som egentlig er beregnet til det her formål. Og det er jo sådan faktor 4 eller sådan noget i forhold, ikke? Det er det dobbelte. Ja, så står der lidt om, der står jo det her, foregriber begivenheden. Her står sådan set, at det koster et eller andet, hver gang vi, for det første, når vi nærmer os grænsen for, at vi har vendt alle de små magneter, så at tilføre en yderligere strøm til spolen rundt om det her system, det nytter ikke noget, vi får ikke et større felt. Vi får kun det som my0 giver os på det tidspunkt. Så når man kigger på de her, hvis vi kigger på den her op, så kan man jo sige, my for det pågældende jernmateriale, det er gemt i hældningen her. Så det her, det har en højere permeabilitet end det jern, der ligger her. En støbegodset. Og den streg herop, når det flader ud. Det bliver aldrig vandret, men det kommer op og ligne, my 0 i hældningen. Ja. Det man også lige skal se ud af det her skema, det er, når vi kører på den her kurve, og vi har det her efterslæb, så er det sådan set et udtryk for, at strømmen igennem spolen og den tilhørende flux åbenbart er en lille smule forskudt i forhold til, at en strøm kommer før fluxen, og det er det, de har tegnet på her. Og det giver altså den her nye størrelse, vi kalder XL også, og så havde vi XL effektiv herude som lodret. Den gode nyhed, selvom det her det komplicerer sagen lidt, kan man sige, det er, at som regel og ofte det vi regner på, så siger man, at strømmen og den her forskydning er så lille, så vi ikke tager højde for den. Det er jo en god nyhed. Så har vi en gammel kending. Spolespændingen 90 grader før strømmen. Den gælder stadigvæk. Det står også det uden jernkerne og trådmodstand. Og deres forsøg her ved at tegne EAS ind, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige til det. Jeg vil foretrække, at de ikke havde gjort det. Så jeg ser lige bort fra det. Ja, så står det her med, at fluxen er forsinket. Det har jeg lige sagt. Remanens, den tilbageværende fluxtaghed, når feltstyrken er 0. Det vil sige, når vi kører ned her igen, og vi ender her, hvor feltstyrken bliver 0, så hænger der noget magnetisme tilbage. Det kalder vi remanens. For det vil være forskelligt alt efter, hvad materiale vi bruger. Og koercitivkraften, det er så, hvor meget skal vi magnetisere den anden vej, for at få en magneten til at være umagnetisk. Det er jo til, at den er lige her, hvor det krydser, der er magneten blevet umagnetisk igen. Ikke? Ja, så det er lige de to størrelser, de definerer. Det har vi vist defineret en gang før. Det var det sidste udtryk, det sidste. Og de står så hernede igen. Det blev da lidt smårodet, gjorde det ikke? Men jeg tror nok, det gav et billede af, hvad det drejer sig om. Det vigtige her, det var jo også lige at få vores 3 vektordiagrammer for en spole med jernkerne på plads. Okay.